Kom nu, Sigurd. Hvad fanden? Sigurd! Nå, men for helvede, Sigurd, nu kommer du altså her, når far siger det. Sigurd, for helvede, vil du så komme ned derfra? Nej, hvad? Sigurd, for helvede, kom nu væk fra vejen. Snyder sig selv med de her priser. Ja, postmand Per legepladsen. Yeehaw! Ja, der skulle da en ny trøje til Sigurd. Til ingen penge. Der skulle da også lige en jakke til mig her. Kæft, hvor lækker. Jeg lugter faktisk også rimelig meget. Hvad er totalt deodorant? Så den pris, så kan jeg sgu da tage nogle stykker her. Her er det en af aftensmad. Kun 5 kroner. Det er en 10 for 2. Hvor lækker. Jeg skal også lige have noget sundt og grønt her. Et bund til kun 12 kroner. Koster normalt 25 kvickly. Sigurd skal der med til det der slægtog med postmand Per, der kommer forbi her. Det er billigt. Det er sgu endnu billigere. Lever på steg, lige til middagsmad. Det er økologimærket, og Føtex har oven i købet masser af det. Sundt siger jo, det er sundt. Det er inde i hulen her. Tuborg, ufiltreret, frisk, økologisk. Pokaldåse, kun 4 kroner. Oven i købet Classic. Føtex, Vestbyen. Det skulle godt stikke ud, at det ikke ved, hvad jeg laver nu. Udvalgt påskeøl. Lige til en hyggelig aften. Spar 20%. Føtex i Vestbyen. Bedre. Kom så, postmand Per!